Hej, jeg hedder Askild. Og jeg hedder Mikkel. Og i dag der har vi fået lov til at følge 2 elever på Gammel Hellerup Gymnasium. Vi følger deres hverdag og ser, hvad de laver på deres studieretning, biologi A, matematik B og idræt B. Nå, men Mikkel, lad os se at komme i gang. Skal vi sige, at jeg tager og spørger eleverne lidt, og så finder du ud af noget om studieretningerne? Ja. Ja, nu står jeg så her i GOG's nye bygning, GOG 2, med de ikoniske betonvægge. Og drengene, de står faktisk lige hernede, så lad os gå ned og hilse på dem. Dags, drenge. Hej. Hej, Askild. Julius. Dags, Askild. Frederik. Nå, hvad siger I så til, at vi lige finder et sted, hvor vi kan sidde og snakke i fred og ro? Jeg skal det. Ja, nu har vi så sat os ind i et lille studie, vi har fundet her på GOG. Og hvad siger I til at lige fortælle os lidt om jer selv? Det kan vi godt gøre. Mit navn er Frederik, og jeg er 17 år gammel. Og jeg er elitesportsudøver. Jeg spiller basketball i 11 år nu. Og ja, jeg nyder 2G. Går i 2. sæt. Ja, jeg hedder Julius, og jeg er også 17 år. Jeg er ikke den største sportsudøver som min ven Frederik her, men jeg går også i 2. sæt og idræt sammen med ham. Ja, og kan du måske fortælle os lidt om, hvordan det er at ikke være elitesportsudøver og gå på idræts B-klassen? Er det meget udfordrende, eller kan man man kan sagtens mærke, at der er nogle eliteudøvere på engelsk linje, som egentlig har nemmere med nogle aktiviteter end de andre. Men jeg kan sagtens følge op med dem, og det er jeg også glad for. Men jeg valgte jo ikke kun den her linje for idræt. Jeg valgte den også på grund af biologi. Ja. Jeg synes også, det er interessant at få nogle masse informationer omkring naturen og kroppen. Fordi der er ingen andre linjer, som tilbyder biologi, som den her gør. Og jeg kan også godt lide idræt, så det er fantastisk. Ja. Plus de 2 fag hænger jo sådan set sammen. Ja. Altså. Ja, og apropos det med, at de 2 fag hænger sammen, så har I jo lige været på en studietur til Korsika, hvor I havde... Ja, det kan I måske fortælle lidt om. Jamen, vi havde masser af fysisk udfoldelse på turen i hvert fald, og man havde meget med naturen at gøre, for vi var ude i den hele tiden. Og vi havde vores biologilærer med, så han kunne fortælle alt muligt om den. Det var super fedt. Det var virkelig fedt. Vi fik en masse information omkring faciliteterne på Korsika. Ja, det lyder godt. Vi tager lige en kort pause, men hold dig ved fjernsynet, fordi vi kommer tilbage med en masse action. Er du træt af støv og ulækre ting på dine fødder, når du går ned ad trapperne? Så har vi produktet til dig. Trappefire XC 2100 klarer problemerne for dig. Den støver af. Den fejrer. Den kan alting. Sædelsebræt i uden batterier. Ja, så er vi så tilbage igen. Og ved du hvad siger I til at lige fortælle, hvad der er godt ved jeres linje, og hvorfor man skal tage den, når man skal starte på GOG? Jo, altså... Vi har fantastiske lærere, som det første. Man kan tydeligt mærke forskellen fra folkeskolelærer til gymnasielærer, og det var helt skønt. Og jeg synes, vores standarden er så høj. Ja, og det går også over i klasselokaler. Selvom vi er meget fokuseret i vores klasse, men vi er jo en idrætsklasse, så vi er meget krudt i røven, kan man sige. Og det kan, Ja, det kan man måske se i klasselokalet, eller hvad? Ja, sagtens. Ja, og lad os nu engang lige se, hvordan det forholder sig i sådan en klasselokale på en helt normal dag på GOG. Og dødeligheden den ligger i gennemsnit på omkring 20%. Men det er så mest for de her særligt udsatte, at bringer dødeligheden en del op. Der er jo rigtig mange, som siger, så får symptomerne, eller som får den, men får den meget mildt, fordi den ikke rammer rigtigt. Og man kan også blive behandlet for det. Så må I spørge sig, hvordan udregner man dødeligheden? Altså fra dem, der hvor symptomerne vil have vist. Ja. Altså størstedelen af menneskerne igennem deres liv, hvis det er på grund af vores immunforsvar er så stærkt, så bliver det udryddet ind i vores krop, så der sker ikke noget med det. Så det er kendte smittede, men hvis det er der 20%. Det vil sige, i forvejen er det af dem, der er svagelige og ramt. Ja, så det er sådan en niche. Det virkede jo meget hyggeligt i det klasselokale. Og apropos lokalerne, så sidder vi jo og befinder os i et helt nyindført lokale på GOG. Og kan I ikke fortælle mig lidt om faciliteterne? I har fået en masse nye, har jeg hørt. Ja, vi har fået en masse nye faciliteter her på Gammel Hellerup. Vi har især fået en nye bygning, som vi kalder GOG 2, hvor vi har fået indført billedkunstlokale, dramalokale, men vi har også fået indført et styrketræningscenter og en masse omklædningsrum, hvilket gør det meget dejligt. Og hvad hedder det? Ude på jeres kunstbane før, den er vist også blevet renoveret, er det rigtigt? Ja, den er blevet lavet fuldstændig om, og nu ser den er dog ikke færdig nu, men den ser lækker ud i forhold til, hvad vi har set. Ja, vi har fået en hel masse nye der også, i stedet for bare en fodboldbane.
Ja. Så har vi en basketbane og beach volley, tror jeg, hvis det er. Ja, det tror jeg også. Ja. Og det er noget med en løbebane også, ikke? Jo. Og hvad med de gamle faciliteter? Hvordan fungerer det? De gamle faciliteter er også rigtig gode. Vi skal tænke på, at vi fik jo Miljøhallen for omkring et år siden. Ja. Og den fungerer fantastisk. Ja, der er meget plads. Altså, der har ikke været det store, vel? Nej. Kun er vandskærende. Det er lige meget. Det er lige meget. Men hvad med de helt gamle faciliteter? Altså, de helt gamle faciliteter, de er super. Vi har de renoveret lidt op på vores anden sal, og har lagt nogle af lokalerne sammen nu. Så de er blevet lidt større, og det virker fantastisk. Og biologilokalerne og fysiklokalerne har nogle fantastiske ting. Ja. Altså, det er virkelig godt. Det lyder jo godt. Tak, drenge, for et rigtig godt interview. Jo, det skal jeg have tak for. Og lad os gå videre til vores anden interviewer, Mikkel, som har et lille indslag. Godt. Klokken nu efter 4 her på Gammel Hellerup Gymnasium. Og vi vil gerne lige prøve at se, om vi kan finde nogle elever, som bliver på skolen for at fortsætte med at studere. Så lad os prøve at gå ind i lokalet herovre. Ja, der sidder 2 her, som vi lige kan... Hej så, må vi lige stille på spørgsmål? Ja. Hej, jeg hedder Mikkel. Jan. Hej, Mikkel. Kronan. Hej. Drenge, hvis I lige kan få løsredet jer fra jeres lektier her, så lige stille jer nogle spørgsmål. Okay. Men først skal I høre, hvad er det for en linje, I har? Jamen, jeg har engelsk samfundsfag. Okay, spændende. Jeg har drama. Ja. Og matematik for C. Okay, det lyder lækkert. Nå, men lad os komme i gang. Først vil jeg høre, hvem var den første til at nå Indien fra Europa? Karl den 5. Columbus? Nej, til at begge to. Men ideen er der. Hvad er osmose? Ved I, hvad det er? Biologi i en mose. Ja. Det er også forkert. Det er jo sådan noget med... Nej. Selvfølgelig ikke. Og så prøver vi matematikens tegn. 17 divideret med 305 gange 5 i anden. 4. Det giver det der tal. 4. Det er begge to galt på den igen. Ikke at jeg har lyst, men jeg skal lige komme hele listen igennem. Så til sidst vil jeg høre, hvad tror I, der sker i kroppen, når man laver aerob træning? Det er det der med... På RO. Er det ikke det der med styrketræning? Nej, det er hvor man, når man løber baglæns, ikke? Det kunne også være. Nej. Nå, så ved det ikke. Nej, vi smutter. Vi finder nogle andre elever, der kan... Det er ikke rigtig brugbart, det mere. Den undersøgelse var en total fiasko. På Gammel Hellerup Gymnasium finder man nok bare ikke nogen kloge hoveder. Nogen, der kan svare på vores spørgsmål. Så vi må smutte videre. Undskyld. Ja. Var det ikke Julius? Jo, hej. Aske til det? Jo, Perfekt, hej. Hej. Ja, stadig Mikkel, selvfølgelig, som tidligere. Ja. Jeg vil høre, har du mulighed for det lige, hvor du stiller nogle spørgsmål? Ja, sagtens. Perfekt, mand. Nu skal vi lige prøve at høre her. Det var til vores undersøgelse. Så vil jeg gerne høre først, hvem var den første europæer til at finde søvejen til Indien? Det var vist nok portugiseren Vasco da Gama i 1497. Det er helt korrekt. Perfekt. Så vil jeg høre, ved osmose, ved du hvad det er? Ja, osmose er vand, som bliver ført igennem den semipermeable membran på grund af koncentrationsforskellen i det. Korrekt. Matematikens tegn, så vil jeg høre 17 divideret med 305 gange 5 i anden. Det var da en svær. Det er lidt sværere. Ja, må ikke. Jo, det bliver vist 1,39. Du er skarp, det er helt korrekt. Og så sidst vil jeg høre, hvad sker der i kroppen, når man laver aerob træning? Jamen det, der sker i kroppen, når man laver aerob træning, det er, at man får sin intensitet højere op, og man træner cirka, hvad kan man sige, mellem 5 til 30 minutter. Ja.
Og det, der egentlig sker, det er, at man forbedrer sin kondition ud af den træning, man laver. Ja. Det vil sige, at din krop, altså det kondital, du får ud af det, det er jo, hvor meget kroppen kan optage af ilt per minut. Ja. Og det er egentlig det, hvad aerob træning er. Helt korrekt. Julius, du skal have tusind tak. Selv tak, Mikkel. Kom godt hjem. Det var tak. Godt. Hej. Måske er der alligevel håb for Gammel Hellerup Gymnasium. Hvis det er, at man gerne vil søge ind eller noget, og man vil finde de kloge elever, så er det i biologi A, matematik B og idræt B. Ha' det godt.